Thomas Frank, et nederlag i 15 kampe. Hvad bliver afgørende for, at det stadig kun er et nederlag i 16, når vi har mødt OB på søndag? Ej, vi skal tilbage på sporet, vil jeg sige, i forhold til at holde lidt bedre fast i bolden og finde bedre positioner, højere teknisk niveau for den enkelte spiller, mere fuldstændig offensiv mindset, som vi har haft i to andre hjemmekampe. Så det forventer jeg, at vi kan levere en flot præstation på hjemmebane igen, foran vores fantastiske fans, som bærer os frem. Så jeg forventer egentlig, at vi rammer niveau som mod OB og Nordsjælland. Hvad er det for nogle OB-styrker, som I kommer til at være opmærksom på i jeres forberedelse op til kampen? Nej, men jeg synes, OB det har jo to af de mest interessante offensive spillere i ligaen, i Emil Larsen og Rasmus Falk, og det er klart, at de to skal lukkes ned. Det er dem, alle de kreative idéer kommer fra. Så er der selvfølgelig nogle afslutter i Skorbo og Mo, som kan lukrere på det, men det er Falk og Emil, som skal lukkes ned i forhold til det. Men vi skulle meget gerne tage initiativet og sørge for at komme en masse offensiv løb, specielt også for vores sparker, som gerne skulle tænke lidt til at løbe den anden vej også. Så vi prøver at holde lidt ud af kampen med at have bolden meget, men de gange, hvor de selvfølgelig vil være på den, der skal vi være opmærksom på. Det her med at gribe initiativet lykkedes ikke i så høj grad mod Esbjerg. Hvad er det for nogle knapper, I kan skrue på for at prøve at komme tilbage på det spor, som du nævner? Jeg vil sige, at det lykkes overhovedet ikke mod Esbjerg. ja, men der er ikke. Jeg vil sige, at vi skal bare tilbage. Det er den dårligste kamp på bolden, vi har haft hele året, set over 90 minutter. Så der er ikke så meget. Vi skal bare tilbage. Vi har to rigtig gode erfaringer i forhold til OB og Nordsjælland på hjemmebane. Bare hold fast i det, vi går og træner på hver dag. Så vi er videre evalueret. Kig fremad igen.